Det var fordi Jesper. Så er det sjovt. Søren, du rører lige her lidt. Du bare rører. Ikke spille noget af det. Bare rør, ikke også? Nu skal I høre. Nu kommer et af mine absolutte yndlingsforsøg. Det kommer nu. Og forstår I? Jeg vil derfor gerne have det filmet. Jeg har aftalt med Clara, at hun filmer det. Jeg filmer det også, Preben. Det er Clara skriver. Må vi lægge det ind på YouTube? Det er for, at Julie kan have noget med ud på sin nye skole. Noget, som vi har lavet her på Sankt Hans skole. Ikke, Julie? Du kan have noget med ud på skolen, ikke? Noget, vi har lavet her på Sankt Hans skole. Jeg skal have nogle flere duer. Det er sandt ikke hver dag, man er med til det store fysikshow. Nej. Vel? Altså kommer jeg til at sige bange? Nej, det siger ikke noget her. Det er derfor, det skal filmes, Anders. Ja. Hej, kom, du skal ikke gå ind for mig. Har vi ikke en klub til? Kom bare mig, der kigger op. Jeg synes bare, men den hedder, min den kan gøre det i 14 sekunder. Clara, skal I lige komme frem, så vi kan filme det? Det gør jeg da også. Jeg filmer Så vi er sikre på, at vi får det filmet, ikke? Er I med? Alle hygger sig. Hvor lang tid kan de filme? 10 timer. Tror jeg. Ej jo, det kan den ikke. Det kommer an på, hvor mange gigabyte den har. Uden Prebens fjolleri, der duer det ikke. Hvor du stolt af din special. Krebses special. Det her. Tager du også 10 gange 5, 10 gange 14. Ja, det skal vi bruge om lidt, nemlig. Min er på 3 minutter. Så filmer jeg 7 minutter, så jeg filmet 4 minutter. Og den er ikke oppe på 3 minutter endnu. Skal vi prøve at se, om det her det duer? Han går til at reklame. Det hele, brug det hele. Hej, specialitet. Nej, jeg skal selv rydde op. Du rydder jo ikke op for mig. Hvem sagde, de rydder op for mig? Torbjørn! Torbjørn og... Søren, du rører og rører. Det her, det hedder brint over ilte. Hydrogenperoxid her det. Jeg ligger. Er alle klar? Ja. Jeg skal lige have. Har alle taget plads? Ja. Har alle kameraerne klar? Ja. Kameraerne kører. Og værsgo. Fordi når forsøget her det kører, så kører det. Man kan ikke lave larm. Altså det kører, når det kører. Det er fordi, du har brugt alle dine gigabyte. Ej, så Nå, det gik tage det glas her. Det er nok lidt regn. Jeg kan sende Det er nok lidt regn. det kan jeg sgu da sagt. Prøv at tjekke. Preben, ikke endnu, ikke endnu. Nej. Nu er vi andre. I orden. Nu gør vi andre, men... Klar, Julie? Ja. Godt. Du skal have nogle gode minder med på Sankt Hans skole, ikke? Er det rigtigt? Skal Jasmin ikke også Kan du det? godt sige det ud, jeg savner ham. Hun vil ikke savne dig, tror jeg. Tror du?
Tror du, hun vil det? Du vil ikke sammen, Preben. Nej. Altså alle fra klassen. Næsten alle blev filmet. Ja. Okay. Nu er det. Alle klar? Pas på. Prøv at jule den. Anders gør det ondt. Hvad? Gør det ondt, der falder ned på taget? Jeg er dum, og jeg hedder Anders. I er stille. Vi vil ikke have støj på filmen. Det siger faktisk ikke ret meget. Men det ser meget specielt ud. Det vil nok tage af. Det går ikke. Vel? Vi vil gerne have ro på filmen, hvis I forstår, hvad jeg mener med det. Ja. Først laver jeg lige den her blanding af helap, som Søren han sagde, jeg rørte i. Den tager vi lige først. Og den hygger jeg omkring mit sæbe, ikke? Og så kommer mit print over ilde. Og så håber jeg, at kameraerne kører. Ja, det er Kan du gøre det igen, Preben? Ja, lav det igen. Lav det igen. Fuck det. Jeg skulle lige have et billede af det. Jeg kan se glasset. Jeg kan se glasset. Jeg kan ikke lade det igen, Preben. Vokser den stadig? Jeg sagde, jeg laver det en gang. Nu skiller den. Nej, Jamen, kan du ikke?